I begyndelsen af 1800-tallet blev det jo ejet af en Bert Brun, som kom hertil fra Fredericia, og i 1809 slog sig ned her, med den hensigt at lave en klædefabrik, ligesom man havde dernede. I øvrigt efter regeringens ønske, for den skulle ligge nær en af Tugthus i Viborg, hvor de så kunne bruge tugthusfangernes arbejdskraft, som man lejede billigt af kongen Frederik den 6. Og på den måde gik det til, at her kom en klædefabrik, og den lod Bertel Brun en af sine sønner opbygge fra 1820 til 22, og imens det fandt sted, søgte han Frederik den 6. om tilladelse til at opkalde stedet her efter sin slægt. Det fik han lov til, og senere stedet hed Bruns Håb. For her lå en klædefabrik hele vejen op gennem 1800-tallet, med Brun i spidsen hele tiden, far til søn, far til søn, helt til 1913, da det blev solgt på en auktion, efter at fabrikken var brændt i 1909, bygget op igen, men ikke mere taget i brug til klædefabrik. Og så lå den sådan hen, og så i 1916 var der en papfabrikant ude i Vestjylland, som kastede sine øjne på stedet her. Og så købte de stedet, fordi de ville gerne væk fra Klasumsborg, som det hed derude, hvor de var. De var ikke tilfredse med vandstanden, de var ikke tilfredse med arbejdskraften, som var hedebønder, og som man siger pirkede i hvert fald i to perioder om året, og de ville gerne have en jernbane i nærheden, og besluttede sig så til at købe stedet her. Familien eller ejeren, kan vi sige, han hed Janus Schmidt. Og denne Janus Schmidt, han har jo en lang fortid inden for papfabrikation, også hans far havde været papfabrikant, og før ham igen et par stykker, som havde grundlagt en papirfabrik ude i nærheden af Ringkøbing, der hvor vores logo stammer fra, hvor der står Nymølle ved Ringkøbing. Det havde de min sandten næste, da de kom her i 1916, det der flotte logo. Og så erstattede de ordet Nymølle ved Ringkøbing med Bruns Håb papfabrik. Og så ejer slægten Schmidt stedet her, og det gør de langt ind i århundredet, men Janus Schmidt dør nu allerede i 1926, og året efter kom den station, han havde ønsket sig. Men heldigvis havde han en plejesøn, som var forsikringsdirektør i København, Carlo Schmidt. Og da så Janus Schmidt dør, kommer Carlo Schmidt hjem og sætter sig i direktørstolen. Og lige så mild og venlig over for sine folk, og lige så dårlig til at handle, som Janus Schmidt, han var, lige så dygtig var Carlo Schmidt. Han fik desværre kun 15 år her på stedet og dør i 1941, just som det begyndte at gå rigtig fremad fra papfabrikken. Og så gik det nedenom og hjem, da de havde måske nok forkøbt sig lidt på at bygge en helt ny moderne papfabrik over på den anden side af vejen. Og på den måde kommer vi så ind i den nye æra for stedet her, hvor nogle behjertede mænd greb ind og fik det lavet sådan, at denne gamle fabrik kunne blive ved med at bestå, og dens arbejde og dens maskiner lige så. Nemlig ved, at i 1987, da de sidste arbejdere blev sagt op, og rygtet bredte sig, at nu skulle der laves ejerlejligheder i fabrikken, at de så fik det lavet sådan, at det kunne blive lavet til en fond. Staten gik ind og købte jorden, som det her ligger på, og også bygningerne. Og så skulle den fond, som skulle skaffe 300.000, ligesom købe de gamle maskiner og holde reparationerne på dem ved lige. Og sådan gik det til, at det, som vi besøger i dag, opstod sådan set først i 1987. Og det første stykke pap kom ud som museumspap den 5. januar 1987.